Amen. Jesus Kristus kan åbenbare sig selv for os, at han er Gud, at han er konge, og at han har genoprettet relationen mellem menneske og Gud og menneske til menneske. Hans offer på korset, det har en mægtig kraft til at forvandle den mest hadefulde menneske til at blive det mest kærlige menneske, der ønsker at række ud med nåde og kærlighed og give alt, hvad de ejer til mennesker omkring sig. Er det ikke vildt? Det er vanvittigt. Det er en mægtig kraft, der er i evangeliet. Jeg ved ikke med dig, men jeg ved i hvert fald, når jeg kigger på mig selv og prøver at finde min egen vej nogle gange i livet, så er det altså svært at ændre på sig selv. Er det ikke rigtigt? Vi får at vide, at men du skal lige ændre lidt på det her, og du skal lige 10 skridt på den her måde, og måske hvis du laver en plan, så får du det bedre, eller jeg har været igennem sygdomsforløb. Hvis du nu gør sådan her, så kan det være, at du bliver lidt bedre for at blive rask. Eller jeg må bare sige, at jeg kommer til kort igen og igen som menneske. Jeg har ikke kraft i mig selv til at transformere mit liv. Men heldigvis, så kender jeg Jesus Kristus, som kan transformere mig indefra og ud. Det er ikke mig, der skal lave en masse ydre handlinger. Det er Jesus, der skal forvandle mit hjerte. Og fra den hjertes forvandling, så flyder det ud i resten af mit liv. Helligånden tager bolig i os, og pludselig bliver det åndens frugt, der gror frem.